Hej, mit navn er Emma, og velkommen til Højskolen Snoghøj. Og jeg er Alistair. Og vi vil mega gerne vise jer rundt, så kom indenfor. Så det her, det er foredragssalen, hvor vi hver morgen alle sammen mødes og synger nogle højskolesange og får nogle meget filosofiske fortællinger. Og det er jo så også herinde, at vi jo mødes på tværs af alle vores linjer. Vi har jo nemlig en del linjer. Så det er jo både musicallinjen, som vi to er på. Yes. Så er der dramalinjen, og så er der PPA. Og så har vi som noget nyt en keramiklinje. Og som I kan se, så er der jo også sceneopsætning og så videre inde i lokalet. Og det er simpelthen også fordi, at vi kan bruge lokalet herinde til også at lave nogle forestillinger, som vi faktisk også gjorde i starten af vores semester. Ja. Så herinde, der har vi jo så vores kirkerum, men vi bruger det faktisk mest som et sted, hvor vi også holder koncerter. For som man måske kan fange med mikrofonen, så er der jo meget god akustik herinde. Videre til næste rum. Så det her, det er jo så her, hvor vi har hjertet af skolen, og det er det, vi kalder for tårnsalen. Det er her, at vi helt øverst oppe har spiret af skolen også, når man kigger på billederne af skolen. Og Og det er her, vi har candlelight-koncert. Det er præcis. Og der har vi jo faktisk en i aften. Og det foregår simpelthen ved, at vi så står herinde og synger nogle sange for hinanden, eller kører en monolog, en dialog, hvad end vi lige arbejder med. Og så har vi simpelthen sat stearinlys, falske stearinlys. Vi vil ikke brænde skolen ned. Op ad trapperne rundt omkring, så det er rigtig pænt. Vi bruger simpelthen også rummet herinde til at lave små koncerter med kor. Så stiller vi os jo simpelthen rundt hele vejen her i gelænderet, eller ikke i gelænderet, balkongen, og synger nogle rigtig fine, flotte sange med masser af stemmer og masser af power og alt muligt. Så det her, det er multisalen, og det hedder det jo af god grund, fordi at det kan jo bruges til mange forskellige ting. Som I kan se, så er der jo både spejle, og der er gardiner for, og masser af lys oppe i loftet. Og det er jo simpelthen, fordi vi kan bruge det både som dansesal, vi kan bruge det herinde, hvor vi også har fysiodrama. Og så er det også herinde, at vi også har vores afsluttende shows, eller et eller andet, som vi viser for udvedkommende og publikum osv. osv. Så skal det også lige siges, at vi også godt kan have yoga herinde. Så der er masser af muligheder. Så det her, det er lokalet, vi kalder for Dovre. Og igen er det også et lidt multi-agtigt rum. Det bruges i hvert fald til forskellige ting. Og det er jo blandt andet herinde, at der er nogen, der har sangundervisning. Og så har vi også nogen, der har dansk undervisning herinde. Ja, det har jeg blandt andet. Lige præcis. Og så herinde, så har vi også vores elevrådsmøder. Så det her, det er tv-rummet. Og det er simpelthen herinde, at vi hygger os om aftenen nogle gange og ser film og serier og alt muligt. Der er ikke rigtig timer her. Nej, det her, det er bare hyggerum. Dog så kan det så siges, at for eksempel her i morges, der havde jeg faget havkajak, og der startede vi faktisk herinde med lige at se nogle videoer sammen. En mega sej dame laver en hel masse rul i vandet. Så der startede vi herinde. Men ellers så er det bare hygge-nygge. Så det her, det er Write and Record. Det er simpelthen herinde, at vi kan sidde og skrive sange, eller sidde og have undervisning i, hvordan man bruger alle programmerne til at optage sine sange, sine mange idéer. Ja. Og som I kan se, der er jo rigtig fint udstyr til det. Altså både program-wise, men også i forhold til med keyboardet og tastaturet og et fint lydkort, også et system, vi har kørende. Drama foregår i drama. Og der foregår egentlig ikke så meget andet herinde, end bare en masse drama og skuespilundervisning af, så generelt også for alle andre fag, nogle fantastisk dygtige lærere. Gældende for det her rum, der har vi også nogle lys til at være herinde, hvor man også kan vise lidt frem af, hvad man har lavet, eller i hvert fald bare som en del af undervisningen prøve at have lys på noget af det, som man har siddet og arbejdet med i løbet af undervisningen. Her har vi hjertet af skolen igen, men i denne forstand simpelthen hjertet af skolen i forbindelse med hverdagens hjerte. Det er her, at vi oftest
mødes og hygger om aftenen. Vi har en hel masse brætspil, man altid kan sætte sig med. Vi har guitar, der hænger fremme til, at man kan sidde og spille lidt der. Hvor meget det så må lyde af en døende kat, det hygger vi jo stadigvæk med. Og så er det simpelthen også her, at skulle man have lyst til at finde nogen at være sammen med, så kan man altid gå forbi her. Og så skal der nok altid være nogen, der sidder enten med noget aftensnack, eller sidder og spiller noget brætspil eller et eller andet. Så her der har vi så spisesalen, og det er her, vi spiser 3 gange om dagen. Morgen, middag og aften. Og vi har også nogle gange samling her for rengøring, og også lige om fredagen for weekend. Der har vi om fredag nemlig det, vi kalder for sukkerfredag, hvor vi får kage, og vi får kakao, og vi synger masser af sange fra højskolesangbogen. Og det skal så også siges, at indimellem, at vi har morgenmad og frokost og aftensmad, der har vi jo så også eftermiddagssnacks, og så efter aftensmaden en gang, så har vi også aftensnacks. Så der er altid masser af mad, man går i hvert fald aldrig sulten i seng, og det er altså også rigtig dejlig mad. Så det vil vi rigtig gerne lige vise. Og hernede, der har vi jo så netop det køkken, som nævnt. Og det er så her, vi får al den gode mad fra. Og som I kan se, så skal vi faktisk lige til at spise, så det glæder vi os rigtig meget til. Og det skal så også siges her, når det gælder kost og så videre, at jamen, så har vi jo så også her nogle køkkendamer, der er meget opmærksom på, at hvis du har et eller andet, som du ikke kan tåle eller ikke kan spise eller hvad end, så bliver der taget hensyn til det. Så det er jo både, hvis du har glutenallergi, laktose, er vegetar, veganer, eller hvis der er et eller andet, så bliver der taget højde for det. Her har vi så mit og Albertes værelse, og et bud på et værelse her, det er jo så simpelthen, at vi jo har pyntet op med en hel masse af vores egen personlige ting. Det er også her, at vi jo også har rykket vores senge sammen, for eksempel. Vi synes simpelthen, det er så hyggeligt at bo på værelse sammen. Så ydermere, så har vi jo sat nogle lyskæder op og så videre, og vågner simpelthen op til den skønneste udsigt dagligt. Og altså mængden af billeder, jeg har fået taget af rigtig, rigtig flotte solnedgange, er ved at være rigtig, rigtig, rigtig mange. Så, men det er jo så også her, at vi jo for eksempel har den dynamik, at vi er rigtig gode til at sørge for, at det her rum, det er også her, vi kan få lov at slappe af. Så har vi brug for det, jamen så har vi jo lavet en aftale om, jamen så kan vi bare have rummet for os selv i noget tid. Yeah. Og så simpelthen bare få lov at kunne tage en breather herinde, lave alle sine lektier eller et eller andet. Ikke at der er mange af dem overhovedet, men bare at hygge sig. Så. Yeah. Og man kan også få et enmandsværelse, hvis man hellere vil have det. Det har jeg for eksempel. I får ikke lov til at se min værelse, fordi der er alt for rodet. Desværre. Så er det godt, vi har andre bud. Så lad os se dem. Det er så herinde, at vi har et enmandsværelse, og som man kan se, så er det jo naturligvis lidt mindre. Men her kan man jo også gøre det meget hyggeligt igen med nogle hyggelys og planter og så videre. Og igen er der en mega smuk udsigt. Ja, og her der kan man jo se Lillebæltsbroen herovre, den gamle af dem, hvor solen den jo simpelthen bare står så fint. Og det skal så også siges, at gældende for alle værelser på hele skolen, jamen så er der altså på hvert værelse både en håndvask og mulighed for at sætte alle sine toiletsager der, med spejl og så videre. Og det er så herinde, at vi har lokalet, der kaldes for upcycling, og, eller også kaldet China for nogen. Og herinde, det er jo så her, at vi både har det kæmpe lager af kostymer, vi har. Det er så også herinde, vi har valgfaget, der hedder upcycling, som jo er et fænomen, der er blevet meget bekendt efterhånden. Og det er jo det her med, at man tager noget stof, man upcycler det, og simpelthen kan bruge det på ny, designet på en anden måde. Og som man kan se, jamen, så har vi jo masser af værktøj til det. Vi har jo både symaskiner, så har vi en overlocker. Her der har vi lokalet atelier, og igen så er det også et rum, der kan bruges til lidt af hvert. Tager vi nu ud fra det udgangspunkt, der hedder undervisning og alt, hvad man kan bruge det her til rent professionelt, jamen så har vi jo nogen, der blandt andet har lavet moodboards i forbindelse her, som man kan se med noget scenografi. Og så har vi også her, at vi har undervisningen billedkunst, hvor man jo sidder og klipper klistre, man laver stempel, man maler, og det er jo alle former for malinger. Altså der er jo simpelthen så mange materialer heroppe, som også gør, at jamen, det her det er også et sted, man sagtens kan hoppe op
i sin fritid og sidde og tegne eller male eller et eller andet sted. Det har jeg for eksempel gjort en del. Og så her har vi indgangen af skolen, hvor vi praktisk talt startede. Det er så udenfor nu, og som I kan se, så har vi fået en lille gæst med. Rusty kalder vi ham. Rusty. Ja. Yeah. Og han er simpelthen kreeret i forbindelse med, at her har vi så vores keramiklokale. Det er faktisk et nyt lokale, og det er så herinde, at vi jo har valgfaget, der hedder keramik. Det er også her, vi har linjefaget keramik. Og igen et sted, jeg bruger meget af min tid. Jeg har nemlig keramik. Så vi har jo en hel masse af vores kreationer, der står herhenne, vi er i gang med, og lidt til at stå herovre, som er færdigt allerede. Som man kan fornemme, jamen altså, så er der rigtig, rigtig mange materialer og ting og sager, der kan bruges til keramik, og der er simpelthen det hele. Altså om du så skal forme det på den ene eller den anden måde, det her ler, du sidder med, om du skal sidde på en drejemaskine, om det skal tørres eller glaseres eller males eller hvad end, så er der simpelthen det hele herhenne. Og der er altid så hyggeligt. Vi har noget højtaler herovre, hvor vi bare sidder og lytter til musik og slapper af. Og så leger vi simpelthen keramik. Og når du siger højtaler, så mener du den her? Ja, lige præcis. Men det spiller simpelthen så fint. Og altså, vi laver ikke nogen ghost-scener, men vi har det hyggeligt. Så, og vi har jo så også en rigtig fin brændeovn til at brænde det hele med, og det kommer op til flere 1000 grader og det hele, og det fungerer alt sammen. Og her har vi så vores fitnesslokale. Og det er så hernede, at jeg igen bruger også meget tid hernede. Og det igen, altså der har vi jo rigtig mange forskellige ting, man kan træne de forskellige muskelgrupper på. Og det er jo både noget cardio, vi kan træne hernede, det er muskelgrupperne, og simpelthen så fint udstyr. Og igen, altså der er der også mulighed for at lytte til musik, mens man træner, og hygger sig og bliver stor og stærk, og får god form. Som I kunne se, har jeg ikke været hernede særlig meget. Ja. På den note, lad os gå videre. Herinde, hvor man så kan se, at vi har en hel masse kajakting og dykkerting osv., kaldes altså for Otterstrøm. Det er så også navnet på ham, der oprettede skolen i sin tid, Andreas Otterstrøm, tilbage i 1913. Og igen, også et sted, jeg bruger meget af min tid, da jeg har havkajak hver onsdag morgen. Så det havde jeg for eksempel her i morges, hvor vi jo rullede rundt og alt det her, og skulle have vores tørdragter på, og våddragter, og alt hvad I kan se herinde. Vi har også lært at benytte os af kort og kompas. Så det var altså simpelthen, hvad det var, vi havde at vise jer. Og der er jo simpelthen så meget at vise på den her skole, at Alice, dit hår, det er jo noget at skifte farve i alt den tid. Det blev farvet, mens vi viste rundt. Ja, simpelthen. Men jeg fik ikke lige at se. Nej, du har de gode gener. Det bliver ikke gråt, det bliver rødt. Yes. Men altså, prøv her. Vi vil egentlig bare også kunne sige, at vi håber virkelig på at se jer næste semester. Og når I så endelig starter her, jamen altså, husk at nyde hvert et øjeblik i jer. Husk at tage alting til jer. Husk ja-hatten. Og husk at tage en hel masse billeder. Det bliver altså så rart at se tilbage på. Det er vi nemlig allerede begyndt på. Så nyd jeres ophold her. Det gør vi.